Hej, Elliot. Kom ind. Godt, du kunne komme. Hvad laver han her? Jeg har bare lovet Julie nede på stationen, at han kunne komme her og lære lidt om at opføre sig ordentligt. Men du skal ikke kigge på mig. Lad os se, hvad der sker. Måske kan han lave lidt musik, mens han er her. Måske kunne du blive. Producere. Det er så typisk dig. Du hørte det samme, som jeg gjorde. Det, jeg har hørt, det har jeg hørt før. Han har ingen skoling, ingen retning. Han er en fuld fisker med en guitar. No offense. Men han kan synge, og han kan skrive. Og du er den bedste producer, jeg kender. Hyggeligt. Er der noget, jeg kan gøre, eller? Du kan stoppe med at spille så skide smart. Og så kan du begynde at gøre, hvad hun siger. Hey. Se, hvad han kan. Hvis det er noget lort, så går der stadig et fly på mandag.